Oplysningskampagner. Hvad oplysningskampagner er og hvordan de virker. Oplysningskampagner er, når der er tale om en påvirkningshensigt. Det vil sige, at det er en offentlig organisation eller institut prøver at påvirke borgerne til en adfærdsændring. Dermed at få befolkningen til at gøre noget, de er modstandere af, som de har kendskab, viden, holdning eller en handling til. Oplysningskampagner hører under kategorien kommunikation, som har det formål at oplyse om forhold eller information, som en gruppe kan have gavn af. Afsenderen i oplysningskampagner er de offentlige organisationer eller institutter, hvor residenten ved ikke, hvad problemet er, og derfor prøver afsenderen at sende budskab ud til modtageren og taler ned til modtageren over deres problemer. Information og oplysningskampagner bygger på narrativitet, det vil sige, det er med omtanke eller erfaring. Man bruger ofte oplysningskampagner som en meddelelseform, eller med andre ord til at oplyse befolkningen om noget virkeligt og stille os over for et problem i og med kampagnerne rummer en situation, et handlingsforløb eller et problem, man kan have eller møde i sin hverdag. Eksempelvis om alkoholproblemer eller trafikkampagner. Her taler vi om den virkelige verden. Med udgangspunkt i kampagnen for sikker trafik, kør bil, når du kører bil. Hvor har du øjnene og tankerne, når du kører bil? Er de ikke på vejen, kunne du lige så godt tage en pose over hovedet. Her kan vi se, at de iscenesætter den virkelige verden og handlingen. Hvad konsekvensen kan være og stiller os over for et problem. Oplysningsreklame viser os narrativitet, fordi den har en omtanke og viser os konsekvensen af den iscenesættede handling. Det er svært at vide, hvilken målgruppe kampagnerne rammer, og ud fra kampagnen Kør bil, når du kører bil, har man ingen statistikker over, hvem der er uopmærksom i trafikken. Men hvert år bliver der lavet en statistik over, hvor mange ulykker der er i året, og derfor kan kampagnerne vide, at de rammer det meste af befolkningen og får folk til at tænke over tingene. Problemsegmentering. Ud fra problemsegmentering kan celle 1 de modtagelige erkender problemet og modtagelige for hjælpen, hvor celle 2 og 3 skal let bearbejde deres problem, og celle 4 vil slet ikke erkende at have et problem og slet ikke modtagelig for informationen. Kommunikationsplatform. Hvis vi kigger ud fra kommunikationsplatformen, er der 9 underpunkter, som har til formål at strukturere din planlægning for en kampagne. En kort markedsbeskrivelse er de forhold og produkter, som vedrører markedet, konkurrenterne, virksomhedens position og hvor en omsætning og indtjening kan forventes. Målsætning og budget for kampagnen er kampagnens mål og budget. Præcisering af kampagnens målgruppe. Det er vigtigt for kampagnen at kende ens målgruppe og hvad budskabet indhold er til målgruppen. Fastlæggelse af budskabsindholdet omhandler de kreative virkemidler, som danner et grundlag for den endelige budskab. Budskabsudformning er der, hvor budskabets indhold bliver færdigt, og man har behovet for at vinde priser for de kreative reklamer. Medieplanen er oversigten over de medier, som man ønsker at benytte sig af i den bestemte reklameperiode. Planlægning og øvrige kampagneaktiviteter. For at følge en reklame op, skal man gå ind og kigge på demonstrationer hos forhandlere, vareopstilling, priskampagner, presseomtale. Man kan også vælge at anvende forskellige events for at øge opmærksomheden. Opstilling af tidsplan fordelt på medier og budget er en køreplan for selve kampagnen. Effektmål og kontrol over kampagnen. Det viser om kampagnen, har vi nået vores mål, og har den haft en ønsket effekt. Sundhedsstyrelsens kampagner. Formålet med Sundhedsstyrelsens kampagner er at få folk til at træffe beslutninger om deres sundhedsadfærd, holdninger og adfærdsændringer. Hvert år gennemfører Sundhedsstyrelsen og informationskampagner med fokus på alkohol, aktivitet, tobak og seksuel sundhed. For eksempelvis kampagnen Stop Før 5 går ud til befolkningen, som måske har et problem med alkohol eller pårørende, hvor de faktisk går ind og anbefaler direkte til mænd, hvad problemet kan være. Hvor en modsat kampagne hos dem, det er en fysisk aktivitet, den går ud til børn og unge. Kampagneaktiviteterne bygger på en central eller log-princippet.